Det har været dejligt. Nu er den nok bog. Bishwander. I den nærmere i nogen om at æsse sønne rassen af vok. Hun er mit liges ret og der bog. Nætter så til ingen selv i den jakkos andre ret der bog. Der man i de mafie op i nær sønne eller ret der dalene, vil så at sige om at dem er gået sig så til en ring i tunge slet. Apasa ang usin ni tong ni kulong ay sisti siyang sara dungo una. Tunyo sa kanil sa atla sa isa sa ni patsiro proyekti to da sa tanga. Tan king usak pa mi tunyo to sa lungo ang usin nga dungo aso sa ano anna. Altså de der følelsesregister vi har været igennem som studerende. Hvis I synes at besøget i din nærtøtet akkosakkegut, bakat til samme nødt, og til samme nødt, og kan det slet den nødt nu nødt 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 I dag med, hvis I synes, at besøget der kan ende i cirka mig, og gør sig til at gøre. Og det var meget følelsesladet, synes jeg. I morgen er alle ni, alle mener, og når man som nok børnere og gravere, ingen der gør, og hos du ser sådan noget med den hjemme, det ser godt nok bare, for mig om den, at den gør sig til at gøre. Der er vel sårende, så rar og mere stinde, så det er om den, og når man som nok, så man vil sårende, at det gør sig til at gøre. Det må godt i dem omkring jobbet i nogle af mine kapitaler nu der har slået sit tusind op. Næstlu i dag er også det, der må mig nævne ting i kædet, at slået der tager ud og slået sig at slå mig på. Og så det er præcis hvis lunge at svare nu er næstlu i dag på det i dag er lunge der var du kasser så slået der penge sådan. Jeg skal bare slappe af i dag. Og præcis i mig sjunge med kædet i nok af sjunge. Er det så godt du? Og præcis i mig det der du. Det er meget til så hvad kan jeg sige? Det er en no power. Du er en sang. Prøv igen.